Jeg er opvokset i Caribien på en lille naturø, som hedder Dominica, i midten af det karibiske øbælte. Og på grund af min faders arbejde, så havde de ligesom valgt lige præcis den ø, fordi der var havet totalt uspoleret. Så på den måde har jeg været enormt heldig at have et marinereservat lige nede foran mit barndomshjem, som mest af alt minder om noget fra Find Nemo-filmen. Jeg er opvokset med forældre, som er professionelle dykkere, og en far, som er undervandsvideograf. Så på den måde har havet fyldt igennem hele min opvækst. Og jeg snorklede faktisk, før jeg kunne gå, og havde mit første scubadyk, da jeg var sådan noget 4 år gammel. Så på den måde har livet under overfladen altid fyldt som en naturlig del af mit liv og hverdag. Og da jeg blev lidt ældre og blev mere bevidst om det, så brugte jeg også hvert evig eneste ledigt øjeblik, jeg havde under overfladen. Koralrevet foran mit barndomshjem var fuldkommen som en legeplads for mig, og jeg kendte stort set alle dyrene på revet. Det var på det niveau, hvor jeg nærmest kunne sige sådan blæksprutten ved viftekorallen til højre for den store sten. Og noget, som man måske ikke nødvendigvis tænker så meget over, det er, hvor mange forskellige dyr, der kan være på koralrev. Farverigeligheden, lyset, som kan ramme ned i koraller, sådan, så det nærmest ligner sådan nogle, hvad skal man sige, en mark med smukke, altså af smuk korn. Det er en verden og en virkelighed, som bare er så langt fra vores, men hvor man alligevel føler, at man kan få lov til at blive en del af det. Min far som undervandsvideograf har altid haft den indstilling, at det vigtige var at vise det smukke og uspolerede hav, for at folk forhåbentlig ville så have lyst til at passe på det. Det han kaldte for keep the magic. Og det har faktisk været det, som jeg også bliver drevet af. Jeg vil gerne vise folk, hvor smukt det er, og hvad det er, jeg oplever under overfladen. Men det, jeg samtidig også bliver mødt af den dag i dag, det er, at det faktisk står skidt til. Så for mig er det vigtigt at prøve at vise både det smukke og det forfærdelige på samme tid. Men på en måde, hvor man faktisk kan udholde og se på det, så det ikke bare bliver dystopisk dommedagsstemning. Og det er vigtigt for mig, fordi jeg håber jo stadig et eller andet sted, at der er en mere bæredygtig fremtid for verdenshavet. Håbet vaklede rigtig meget, da jeg kom tilbage og så min barndomsø og så, at det koralrev, som jeg har ligget og dykket rundt på igennem hele min opvækst, endda også er væk. Og af en eller anden grund ramte det mig særligt hårdt, fordi jeg på en eller anden måde kontekstuelt har puttet det ind i en anden rammesætning. Så når du spørger, om jeg tror på en mere bæredygtig fremtid for havet og en positiv fremtid for havet, så er det svært at svare på, men jeg kan sige det sådan, at håbet lever, og jeg synes, at takt og tone er helt anderledes nu, end det har været. Vi har meget mere fokus på havet nu, end vi har haft for bare 10 år siden. Hvilket der også skal til, hvis havet skal kunne have en fremtid. Så det gør mig positiv. Det gør mig positiv, at vi sætter mere og mere fokus på havet. Det kommer på den politiske dagsorden. Det er i samfundet på en helt anden måde i dag, end det var. Jeg håber, at mine billeder, om ikke andet bare en lille bitte grad, kan bidrage til, at vi får øjnene op for, hvad det er, der sker under overfladen. Havet har jo lidt under i mange år, det her med ude af øje, ude af sind. Så jeg håber, at mine billeder under overfladen kan være med til at bringe opmærksomhed på, hvordan det egentlig står til.